Dansk Folkeparti, står der. Hvad er det? Hvad mener du? Jeg har det sådan lidt med, i øvrigt, alle de andre partier, jeg ved faktisk ikke, hvad de går til valg på. Altså, jeg ved ikke, om I kan nævne tre ting, som Socialdemokraterne går til valg på, eller tre ting, Venstre går til valg på. Jo, en ting, det er noget med en håndværkerordning. Og hvad med DF? Altså, stram udlændingepolitik, stram retspolitik, og så bestikkelse af de gamle. Men kan du så samarbejde lige så lidt med alle de andre partier, som du for eksempel kan med Dansk Folkeparti? Det er forholdsvis nemt at samarbejde med nogen, der ikke helt præcis siger, hvad de vil. Altså, så har udgangspunktet i hvert fald, at man kan være fordomsfri. Jeg ved godt, vi siger nogle gange lidt drillende om de konservative, at hvis de ser en ministerbil med en åben bagdør, så er de, altså, uanset om den er i fart, så er de i stand til at ramme bagsædet. Der er et problem med, at de så falder i søvn, når de ligger derinde. Nej, det er vist ikke for jeres parti, der har det med at falde i søvn, sådan som jeg husker det.